Der er nogle forskellige fokuspunkter, man skal være opmærksom på. Dels er der selvfølgelig nakken her, så er der trykket her fra pandebåndet ind, så er der sidestykket, kæberemmen her, næsebåndet i sig selv. Omkring nakken skal man være opmærksom på, at der er tilhæftning af den store nakkescene her. Der er senerne, der sidder i nakkemuskulaturen her, styresenerne. Dels er der hele området her omkring spytkirtlen, ørebasis, hvor de kan blive meget ømme, hvis det sidder for stramt, og der er for meget tryk på her. En gang imellem er det en god idé lige at lægge en finger ind under nakkestøttet, i det du spænder næsebåndet, fordi der kommer meget kraftigt tryk ind under fra nakken, når du spænder dit næsebånd. Så det er en god idé lige at tjekke det op. Altid mærke efter, om din hest pludselig bliver meget specielt sensitiv for ørerne, eller det bare er normalt. Det næste er selvfølgelig kæberemmen. Kæberemmen her, kæberemmens funktion er at stabilisere selve hovedtøjet. Og det er det vigtigste, at transen ligger stabil, det vil sige stille på hestens hoved. Kæberemmen er sat på til at stabilisere, men nu også til at trække en del af trykket væk her. Og der findes forskellige udformninger af kæberem her. Der er nogen, der har fået sat et stykke på hernede, som igen har til funktion at stabilisere transen eller hovedtøjet på hesten. Det vigtige med kindstykkerne, det er, at de ikke er for løse, sidder for ustabile. Det vil sige, at der er for meget træk, både fra tøjlen og i bidet og fra kindstykket. Og også, at kindstykket ikke kommer i karambolage med nogle af de andre ting, f.eks. i næsebånd, som sidder lidt længere nede. Næsebåndets funktion er selvfølgelig først og fremmest, at igen transen ligger stabil og, på hestens hoved. Og så dernæst er der jo også noget sikkerhed i det, netop at hesten går med lukket mund, og at bidet ligger stille og stabilt i hestens mund. Der findes rigtig, rigtig mange udformninger. Fælles for alle de her transer, det er jo, og de nye, som er sådan ergodynamisk sådan, designet, det er jo, at man prøver at fjerne tryk forskellige steder fra. Det er sådan, at cirka her, lige over hjørnet her fra kindbenet og herind, der kommer der et stort udspring af nogle nerver. Et stort nervebund, som udspringer der. Der skal man være opmærksom på, at man ikke har for meget tryk ind på her. Sådan så hvis du har et næsebånd, der sidder her og trykker ind på det her nervebund. Det er sådan, at mange af de nerver her, de påvirker muskulaturen her i overlæben og rundt omkring næsebåndet. Så en hest, som gør, vil typisk gå og løfte på overlæben eller rynke næsebåndet, hvis man får strammet det for meget. De andre næsebånd, der er i kombination med, de går herned, stabiliserer, det vil sige lukker munden hernede omkring, man får stabiliseret bidet, så det ligger mere stille i hesten eller på hesten. Så er der sådan nogle næsebånd, som ikke presser ind mod her, hvis hesten af den ene eller den anden grad har tandproblemer, hvis den er sart, får tryk ind mod tænderne. Så er der igen resten diskussion omkring næsebåndene her, som jo skal ligge først og fremmest på næseryggen, det vil sige ind på knoglen her. Man må ikke have den for langt hernede, det her nummeranske, så det trykker ind på bløddelene i sig selv. Det er der ingen heste, der kan lide.